3-5-2 er nok mere korrekt. Eller, ja. Hvordan man nu tæller, afhængig af de forskellige positioner, kan vi se, når Isak Johannesen er alene igennem. Kan han lave noget? Nej! Kæmpe chance ellers der. Ah, rammer den ikke godt nok, så det bliver lidt flat. Ikke så hårdt spark lige i fødderne på Mignolet. Prøv at takle ham. Det lykkes ikke, kanadieren. Og skal vi lige gøre det her angreb færdigt. Ah. Haugen. Falk. Godt kommet fri der. Falk kan få den på tværs. Det er godt spillet der, men der når Marta lige ned for næsen af Klaseren ved fjernelsestolpe. Uha! Overliggeren! Der brændte det på. Det gør det stadigvæk. Og mål. 1-0 til Klub Brygge. Anfører nummer 25, Ruud Vormer. Hollænder. Anfører, som sagt. Efter et indlæg fra højre, som Jutla kommer først på og hætter ned i jorden og op på overliggeren. Og så er de altså først og bedst på kampen om returbolden i feltet. Den tager overkanten af overliggeren. I det korte hjørne. Det skulle bare være en af vores, der kom først på den der, men Belgien afværger og kører kontra her. Buchanan, den hurtige kanadier, der sætter fart. Kan vi stoppe ham? Lea stopper ham. Fordel. Jutla. Uha. Udværket kontra der af belgierne og spanske Jutla afslutter altså forbi. Ah, der mister han på et dumt sted fald der til Jutla. Hvad kan han komme på skudhold? Det kan han godt. 2-0. Så enkelt kan det gøres, og så hårdt bliver man straffet, når man taber bolden mod et hold på det her niveau. Spillet lidt over en halv time, 32 minutter. Jutla opslapper den altså efter et boldtab af Falk. Sætter Bøjlesen lige uden for feltet og klapper den ind med et tørt, flat hook nede i det ene hjørne. Balanta snyder Falk. Hvad så her? Uha. Så ligner det... Ej, en kæmpe chance, men godt noget ned der af Grabara. Slog indlæg fra venstre side, og det var altså kanadieren Buchanan, der fik en kæmpe skudchance i feltet, men ikke fik hårdt nok træf til at kunne passere Grabara, men... Nej. Den går han igen efter det korte hjørne, men forbi. Kommer hjørnesparket her. Snittes videre. Marko Stamenić får hovedet på, men får ikke rigtig dirigeret den ordentligt. Lidt for mål, lidt til venstre for mål, så... Pep skruer den ind. Sådan. Det var godt, at han tog sagen i egen hånd, fod. Dennis kunne selvfølgelig også have sparket den ind, men 2-1 altså. Direkte på frispark ved Pep Biel. Tredje forsøg. Alle gode gange 3. Det er mærkeligt, at den kan gå forbi muren der, men måske har de ikke fået stillet den helt rigtigt op. Det kan jeg ikke se rigtigt fra min vinkel, men ned i det ene hjørne i hvert fald, inden keeper Lemmens når ned til den. Vi har også Babacar siddende på bænken, og jeg ved, at han håber, at han måske kan komme lidt i spil i dag. Få sine første minutter her, hvor Victor Christiansen udfordrer, prøver at drible. Slipper han ikke så godt fra, eller hvad? Jo, han får straffe. Belgien forstår ikke noget. Slået med armene. Nej, det var ikke ham, der lavede det. Det var nummer 93, Ibe Houtekeet. Forundret. Men dømt i hvert fald til Victor Christiansen. Pep Biel gør sig klar fra 11 meter pletten. Kan altså udligne til 2-2. Og det gør han. Iskold, stensikkert. Målmanden går til højre. Pep sætter den til venstre. 2-2 med et kvarter igen. Og så får vi de udskiftninger, som det var ikke så svært at gætte på lige før, at det er Isak og Pep Biel, der går ud, for det er nemlig Rudy Badati og Mamadou Karamoko, der kommer ind nu. Spiller fint her. Dix har Rudy med i højre side.
skal vi se, om vi også kan få sat noget op i etableret spil. Altså her, fikst til hælen, med hælen til Rooney, og stor chance til Karamoko, men der reagerer han meget godt dernede, den unge Lemmens. Lammens hedder han, ikke Lemmens, undskyld. Sinde Lammens når ned og redde. Fikst opspil. Var det Dix, der lige spillede med hælen her? Kommer ind i slow motion. Lækkert lavet. Dix til Rooney. Spiller den ind til Karamoko, der Falk sætter fart ind i feltet. Kan Børving komme til afslutning? Det kan han godt, men lige fødderne på Lammens, det var en stor mulighed ellers til Børving der, men Stamanić sender Mukairo afsted. Bruger han sin fart godt der i venstre side af feltet. Victor Christiansen tager over. Tilbage til Børving. Venstre foden ligger den til. Og så er der kasse. Smukt, smukt, smukt. God speed på Mukairo ude på kanten. Victor Christiansen tager over, og så tager Børving løbet i feltet og får godt træf på den med venstrefoden flat over i det lange hjørne. Målmand når ikke at reagere. Så med knap 10 minutter igen af den her 2-timers kamp har vi altså vendt 0-2 til 3-2. En lille succesoplevelse, hvad det angår. Og der er selvfølgelig masser af andre ting ude af banen, som vi kan tage med os, både godt og skidt. Karamoko, uha! Der er altså hjørnen, synes jeg. Jeg synes, den rammer en belgier på vejen og stusser lige tæt forbi. Han har nok gået forbi alligevel, men målspark, så det kan være så forkert. Børving og Dix sætter fart i højre. Børving ved i feltet. Han har Babacar med derinde. Mukairo også. Der kommer Babacar. Nej, det var Dix. Kæmpe chance, men får ikke ordentligt træf på den der. Hollænderen. Det ligner ellers en 4-2-scoring. Men Karamoko godt. Rooney. Dribler. Trykker af. Og så er den der til gengæld. 4-2. Rooney Badaji. Ikke helt sagsløs derinde. Den unge målmand, som vel, nærmest lader den smule gennem handskerne. Men der var der også god kraft på svenskernes afslutning der. Så kan vi se det igen i slow motion her, hvor han lige tager enkelt træk forbi en noget passiv sekser der, og så hakker han til den. Ja, skal han tage den? Jeg ved det ikke. Han gjorde det i hvert fald ikke. 4-2.